Jeg hedder Anja Skukotsa. Jeg hedder Niels Boringer. Og jeg er konserveringstekniker. Og jeg er papirkonservator. På bevaringsafdelingen på Statens Museum for Kunst. Jeg er i gang med at konservere et af vores pragtværker, som hedder Gottorp & Codex. Nogle af de skader, som der findes i bøgerne, det er, at farvelaget sidder løst. Hver gang man vender et blad, arbejder pergamentbladene, hvilket betyder, at farvelaget kan falde af. Vi skal så sørge for, at de buler, der er årsagen til, at pergamentet arbejder, rettes ud, at farvelaget fastlægges, så det ikke springer af, det vil sige, at bøgerne bliver tilkendeliggjort. Så hver gang vi tager et bind op og åbner og bladrer i bogen, så risikerer vi selvfølgelig, at vi kan ødelægge det. Men vi er jo vanvittigt påpasselige, og der er, for at kunne komme videre i processen, så er der nogle indledende øvelser, som hedder, vi bliver nødt til at åbne. Det bind, jeg har taget frem her, er bind 2, kan man sige, af de fire bind af Gottorp & Codex. Jeg har taget handskerne af nu. Handsker kan have en tendens til at hænge i, og samtidig med, at vi åbner og undersøger, så bruger vi også vores fingerspitzgefühl. Det vil sige, at vi fornemmer lidt af bladenes tekstur og overflade. Det er nogle meget voldsomme og meget markante buler, man kan se, der stråler ud fra den strimmel, hvor på bladet er klæbet. Det ses meget tydeligt her, og hvis man kan se, hvordan bladet bukker, så kan man se, at det går ind, eller ane, det går ind over et motiv. Så kommer vi til en meget smuk dekoration, og man kan faktisk se her, at den sidder løs allerede, og har været klæbet ned på strimlen, som også er pergamentstrimlet, og strimlen er så hæftet, det vil sige syet ind i ryggen, sådan er bogen bygget op. Det vi skal i gang med det her blad, er, at vi skal simpelthen i gang med at undersøge det. Vi skal se, hvilke områder, der er beskadiget, og hvor vi skal gå ind og konsolidere farvelag, hvordan vi skal rette det ud, hvor vi skal rette det ud, og så sidenhen også diskutere, hvordan det skal monteres, sådan, så det kan vises frem. Ja, efter vi har dokumenteret bladet, så skal det videre i processen. Og løsnes fra den pergamentstrimmel, den er hæftet op på. Faktisk er det en lidt interessant strimmel, vi sidder med her, for vi kan rent faktisk se en masse aftegninger efter hårhuller, og det kan fortælle os noget om, hvilket dyr pergamentstrimmelen, i hvert fald pergamentstrimmelen, kommer fra. Det jeg gør, er, at jeg går ind med en meget fin spatel, som i virkeligheden er det øverste er en klavertangent, slebet til. Det er et blændende arbejdsredskab til at komme ind, så man volder mindst mulig skade. Og så går man ind langs pergamentstrimlen og lirker bladet fra strimlen. Dengang bogbinderen har lavet det, der har han klippet bladene sammen to og to med en pergamentstrimmel. Og den lim, han har brugt, det har været varm lim. Det betyder, at når den har tørret op, så har den krympet, og det vil sige, at alle bladene er faktisk krympet i den venstre side. Og når man så skal vende bladene i bøgerne, så er de sådan buler, og man kan ikke vende en bule på en pergament uden at farvelaget så sprænges af faktisk.
Den gode ting ved, at det bundet ind, eller de her pergamenter er blevet bundet ind, det er, at det faktisk bevaret fantastisk godt i forhold til farven. Det vil sige, at der ikke er nogen udplejning. Og det betyder, som et hele af bøgerne faktisk, eller blomstermalerierne faktisk bevaret fantastisk flot, men farvelaget er meget skrøbeligt. Det, jeg sidder og laver her, det er, at jeg lige undersøger, hvilke områder er det krakelerede område hernede i knolden på den her blomst. Iris er det. Hvilke områder, der ligger løse. Og der er nemlig nogle områder, som ligger helt løse. Det, jeg skal gøre her, det er, at jeg skal fastlægge de farvelag, der er tilbage her. Det hvide, man kan se, det er pergamenten. Det er det, der ligger nedenunder her. Og det er så farven på løget. Og man kan se alle krakeleringerne her, det ligger her. Det, jeg sidder med i hånden her, det er en metylcellulose opløst i etanol. Og det, jeg skal bruge det til, det er til at fastlægge de her løse farvelag. Så sidder jeg, og så er jeg ved at aftage det her klæbestof, som formodentlig er en varm lim, der er brugt. Og havde det været på papir, så havde vi forsøgt at opfugte med lidt vand, lidt fugt, hvorefter vi så kunne rulle det af på en vatpind. Men da pergament er et meget hygroskopisk materiale, så er vi nødt til at gøre det helt tørt. Det vil sige, at vi sliber meget, meget fint for at få det her lim af. Og det er en meget langsommelig proces, hvor vi skal passe rigtig meget på, at vi ikke kommer ned i selve pergamentet. Så det er simpelthen per kvadratmillimeter, vi sidder og tager væk. I starten der havde vi talt om at bruge et manikyr, så kunne jeg forstå, for simpelthen at få den så blid som muligt. Men den er altså ret tyk og ret hård, den her lim, der ligger på det limlag. Så der skal alligevel noget til, for at vi kan få det helt af. Men det er vel i virkeligheden en form for metalslibemaskine, hvor vi benytter en meget, meget fin lille bitte slibeskive, som du kan se. Risikoen er jo, at du kan komme ned og komme til at lave huller, ikke? Jo. Så det er også derfor, at det kræver uhyre koncentration at sidde og fjerne det her. Processen, det skal videre til at have fjernet lim fra bagsiden af kanten. Og det, der er interessant at se ved et blad som det her, er, hvis man holder det op i modlys, kan man pludselig genkende, hvad man kender fra dyre huder. Og det vil sige, at man kan se områder, der kan være lidt mørkere. Det kan antyde, at det muligvis er i nærheden af dyrets ryg. Det er det. Formodentlig ikke, men det kan antyde det. Plus, at man kan se, hvor årene på altså blodårene har løbet inde under dyrehuden. Man kan også se nogle forskellige områder, der er lidt tyndere. Der har enten er det, fordi vi er lidt tættere på de områder på kalven, der har været lidt mere tyndhudet, altså tyndhudede områder, eller det kan også være, at pergamentmageren, når han er kommet med sin krumme kniv, har været lidt mere hård på de her områder. Uh,
Det vi ser her, det er et af de værker, som allerede har været en del af behandling igennem. Og det jeg lige har taget af, det er sådan et drivhus, kunne man kalde det. Grunden til, at vi har sådan et drivhus på, det er, at for at kunne planere pergamenten, så er vi nødt til at fugte den lidt op, sådan, så vi kan strække den lidt. Og det vi ser herude i kanterne, eller ude i kanterne af pergamenten, det er faktisk sådan nogle klemmer med sådan et gummibånd på og sådan et stykke stof her, som vi så sætter på i kanten. Og så har vi så mulighed for at strække det, fordi vi har sat sådan en velcrobånd på her, så jeg har mulighed for at strække den ud. Det vi kan konstatere, det er, at den ikke er blevet strukket tilstrækkeligt langs den her kant herovre. Det vil sige, at vi skal faktisk fugte det her lille område op, eller det vil sige, at vi skal lægge en fugtet strimmel papir ind under, på under den og ind over den, og så skal det fugtes op igen der, og så har vi mulighed for at trække det en lille smule mere. Så lægger vi en datalogger. Datalockeren den måler så temperaturen og den relative fugtighed, altså hvor fugtigt det er inde i drivhuset. Den lægger vi med ind, så vi kan følge med, så der ikke bliver for fugtigt. Sådan der. Nu er vi nået dertil, hvor den del af pergamenten, som vi har fugtet op, den ser faktisk ud som om, at den er fugtig nok nu. Så snupper vi simpelthen dem ud igen. Og den der nedenunder også. Og så sætter vi drivhuset ned igen. Og så er det, at vi kan trække lidt i de her klemmer og se, om den kan strækkes lidt mere. Alle pergamenterne arbejder forskelligt, og det vil sige, at de er forskellige tykkelse, og de er på et forskelligt sted fra dyret. Og det vil sige, at når de fugtes op, så kan man trække, eller de elastiske på forskellige måder. Og det vil sige, at de kan trække forskelligt. Og det betyder så også, at det vi skal passe på, når vi gør sådan noget her, det er, at vi ikke trækker rigtig meget der, hvor det er meget tyndt. Sådan, så vi får et pergament, som buer meget ud, men så vi stadig har nogle skarpe kanter, sådan, så det faktisk stadig godt kan se, det er fra en bog. Ellers så får vi nogle meget, meget sjove pergamenter. Det vi har her, det er så, at det endelige blad, når det er blevet konserveret og det er blevet strukket. Og det vi kan se, det er, at mange af de buler, der har været, nu kan vi ikke se, hvordan de var før, men vi kan se, at det blev planeret. Og de fleste af bulerne er faktisk kommet ud. Og der er stadigvæk nogle små buler tilbage, og dem lader vi faktisk være, fordi dengang kunstneren malede det, der er kommet nogle buler. Fordi pergamenten arbejder, så er der allerede på det tidspunkt kommet nogle buler ind i pergamenten. Og sådan nogle buler vil vi sådan set godt lade være. Og der er også nogle buler i pergamenten, alt efter hvor den er taget fra på dyret, som vil være der naturligt. Men den her ude langs kanten, den har vi faktisk fået strukket rigtig flot. Vi skal selvfølgelig undgå at lave den samme fejl, som bogbinderen har lavet. Fordi det, som han gjorde, det var, at han fixerede den langs hele den ene kant herover langs den venstre kant. Og det, vi så gør i stedet for, det er, at vi putter en falsk marm på. Det er sådan et stykke japanpapir her, hvor den så bliver festet langs de her strimler. Og strimlerne bliver limet op på pergamenten, så vil den komme over i passepartouten, som er herover. Sådan der. Og det er så sådan, at vi vil vælge at vise den i fremtiden.